Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og nu skal vi spille videre her i Real Boxing. Og det bliver en tough kamp. Vi er mod Lija Petrutskin fra Rusland. Han er 10 point efter mig, så vi burde sådan set godt kunne slå ham. Men prøv lige at se på de stats her. 70% i strength, 68% i stamina, 68% i speed. Hvor jeg har 63, 61 og 62. Det bliver en meget svær kamp, men lad os se, hvordan det går. Ethan Cartwright. 5 kampe, eller 5 vundne og 1 uafgjort simpelthen. Så det bliver spændende at se, om jeg kan gå herfra som ubesejret mod Petrutskin her. Lad os se, hvordan det går. Gode jabs. Ah, piss os. Wow, prøv at se hvor hårdt han slår. Det er helt åndssvagt. Og nu kommer han tæt på her. Det kan jeg ikke lide. Nu skal vi ind og klamre os, og så skal vi gerne vinde den her. Bare holde runden ud. Kom så. Og nu kommer han tæt på igen. Det er noget lort. Sønden ikke rammer den der. Måske skulle vi bare lige prøve her. Dammit! Puha! Det var en meget spændende runde det her, men jeg fik landet 20 slag ud af 26, hvor han kun fik 12 ud af 25. Det bliver virkelig, virkelig spændende at se her i anden omgang, om vi kan blive ved med at holde den her. Kom så! Sådan der. Kom så. Bare kæmp dig ud af den. Sådan. Og han rammer. Han rammer jo. Sådan der. Gode hooks. Sådan der. Ind og klamrer sig, og så skal vi vinde den her. Kom nu, gutter. Kom nu. Vi skal bare holde den. Kom nu. Jeg vinder ikke den her. Jeg er simpelthen for smadret, og han har alt for meget stamina. Men jo længere jeg kan holde den væk fra ham... Dammit. Sådan der. Ah, pisser lort. Så er vi at finde i gulvet. Han slår simpelthen som en sledgehammer, hvis man skal sige det sådan. Kom så. Piss os. Oha, jeg tror lige vi fik en rigtig god combo ind til sidst her. 21 slag er simpelthen landet ud af 30, hvor han havde 10 ud af 18. Det ser faktisk meget fornuftigt ud, men dommeren dernede, de kan sidde og se på en helt anden kamp, end den der faktisk bliver slåsset heroppe i ringen. Men nu får vi se, hvordan det går. Kom nu, bare avoid dem der, og så en counter. Sådan der. Der kom. Og igen. Ja, man. Og igen. Ja! Nice comeback. Hvilken tredje runde? Hvilken finale runde her? Ej, nu slår han. Nu slår han. Kom så. Piss os. Ind og klammer. Jeps. Og så bare holde
Kom nu. Nej, nej, nej. Jeg kan simpelthen ikke. Han er alt for stærk, men i hvert fald 10 sekunder, 13 sekunder. Uha. Og så tilbage. Ja, nice. Sådan der. To gode slag til sidst. Det er spændende at se, hvad dommerne de ser på den her kamp. Puha. Okay, der er simpelthen nogen, der har set ham som vinder, ser det ud til. Blev det en uafgjort? Det gjorde det satme. Dommerne, de var simpelthen ikke enige, eller hvad? Jo, det var de nemlig, men han vandt simpelthen så meget med den med anden runde. Ifølge... Wow, de dommer der, de jo... Wow! Hold da helt op. Det blev simpelthen til en uafgjort mere i karrieren. Ej, noget skidt og noget kanel. Hold da helt kæft. Men i hvert fald 130 slag fik vi sendt afsted, og vi fik simpelthen, vi modtog 58 hits, men vi avoidede altså 60. Så det er jo virkelig nice. 17 counterattacks havde vi. Vi fik ikke nogen cash for det. Dammit. Jeg tror lige, vi skal en tur i gym. Jeps, der har vi nemlig lige bestilt tid her, og så ser vi, hvordan det går. Kom så. Så kører vi. Piss os. Piss. Terrible. Det er hver gang, jeg skal skifte der, så går den galt. Perfect. Good. Piss os. Piss os. Ej, dammit. Nå, men i hvert fald, vi fik da i hvert fald en lille upgrade på det her. 65% simpelthen. Det er nice. Så er det noget stamina, at det skal vi have alt det, vi kan få af. Og vi starter simpelthen med 3x LB, kan jeg ligesom se på det nu. Ej, ad! Sådan der. Sådan der. Sådan. R, B, L, R. Sådan der, det er smukt det her. 2L, sådan der. Sådan der, og timeout simpelthen. Men vi skulle vist gerne have upgradet, ja, til 63 simpelthen. Og så det er simpelthen vores hurtighed, vi skal til at øve lidt nu. Det bliver spændende. Kom så. Ah, dammit. Og en upgrade der i hus, sådan der. Ah, dammit. Fandme ja, sådan der. Vi fik i hvert fald halvanden upgrade der. Virkelig, virkelig nice. 64 er vi på nu, så 65, 63, 64. Nu er det bliver spændende. Hvor mange kasser har vi? Vi har 3.800. Har vi råd til et eller andet her? Det har vi faktisk. Vi har råd til en til 2.000, men jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget. Skal vi ikke bare prøve? Reduce stamina cost for all jobs. Hvad med den der reduce cost for all hooks? Makes it easier to get up after a knockout. Reduce stamina for all jabs. For all hooks. For all uppercuts. Hvad med den der helps you win the clinch minigame? Den tager vi lige, fordi det er så tit, vi er ude i den. Bye, boom. Og så har vi 897 coins tilbage. Det bliver virkelig spændende det her. Oh, nej, back. Vi skal ind i tilbage karriere her. Roll Roosters.
Vi skal simpelthen møde Troy Finch igen. En af dem, som vi havde lidt problemer med. Også 67, 65, 67. Vi har 65, 63, 64. Det bliver spændende at se, hvad kampen her den kommer til at byde på. Fordi at det er altså en virkelig stærk modstander, vi skal op imod her. Lad os se, hvordan det går. Kom så. Kæft, hvor slår han hårdt. Det gør jeg altså også. Uha, den gjorde ondt. Han kommer så tæt på, der er det virkelig irriterende. Dammit! Kom nu, avoid den. Dammit, vi fik da et hit. Tre slag ind der, nice. Sådan der. Og igen, ja! Yeah! Ned med ham! Who's your daddy now? Sådan der, fandme ja, yeah. Knockdown i første runde, det kan vi lide, sådan. Prøv lige at se her, et højre hook. Boom, mand. Sidder lige, hvor den skal. Og boom. Og så falder han ligesom Apollo Creed i Rocky Balboa 1. Hold da helt kæft. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out. Oh yeah. Vi er simpelthen videre. Ethan Cartwright, winner by KO. Oh yeah, det kan vi godt lide. Sådan der. I første runde, det er bare sådan, det skal være, hvis man skal sige det sådan. Og som I kan se nu, så er hans history, den er simpelthen på et... den er på en 5-1-1, og det var den ikke i sidste episode, men det er fordi, at der var... At spillet, det simpelthen crashed i... dengang jeg sådan skulle optage starten af den her, der crashede nemlig midt i kampen, der blev jeg nødt til at lukke spillet ned, og det har den åbenbart taget som et loss. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men jeg håber, du vil se med næste gang, når vi skal møde Petrutskin igen, der simpelthen får en revanche her i finalen i Roosters Tournament. Så jeg vil sige tusind tak, fordi du så med, og indtil næste gang. Hej hej.